Tirsdag den 22. november 2016 ankom personalet fra Team Tordenjet på flyvestation Skrydstrup til Danmarks Flymuseum i Stauning. Formålet med deres besøg var at samle og indsætte F-100 Super Sabre G-183 i museets samling af fly. Team Tordenjet, der har hjemsted på flyvestation Skrydstrup, består af en samling af forhåndværende ansatte i flyvevåbnet, der mødes en gang om ugen og foretager indsamling, dokumentation, registrering og udstilling af alle former for flyhistoriske effekter. Det indebærer naturligvis også, at det frivillige personale må restaurere forhåndværende aktive krigsfly fra det danske flyvåben. Her ankommer vingerne til et F-100-fly. I forvejen var kroppen og bagkroppen ankommet. Det forholder sig sådan, at man ikke kunne transportere et F-100-fly samlet, hvorfor man var nødt til at skille det ad. Og flyet består af følgende hoveddele. Her ses vingerne, der skal samles til én enhed, og vingerne består også af landingsstellet. Når man har samlet vingerne, hejser man flykroppen op ved hjælp af en kran, og så sænker man den ned over vingerne, hvorpå man samler begge enheder, således at enheden, altså flykroppen og vingerne, kan modstå det voldsomme tryk, der opstår dels under flyvning, men i særdeleshed også, når flyet lander, i det hovedstillet sidder som en del af vingerne, hvorpå der naturligvis bliver en voldsom belastning i forbindelse med landingen. Næsehjulet, det er integreret i selve flykroppen. Her ses personalet fra Team Tordenjet, der er i fuld gang med at samle vingerne. Det er en lidt besværlig proces, da vingerne skal samles til en stor enhed, og det skal gøres både meget omhyggeligt, men det er også en rimelig besværlig ting, da man må bruge grundkræfter med mere for at få vingerne til at passe helt nøjagtigt ud for hinanden. Og når man vurderer det er tilfældet, så skal man naturligvis have dem samlet. Og det gør man ved at simpelthen sætte et kraftigt bånd på, og så bruger man altså bogstaveligt talt at trække dem sammen. Når det er sket, så skal der sættes adskillige bolde i, og det er nu det personale skal i gang med. Det er et yderst omhyggeligt stykke arbejde, der skal udføres i den forbindelse. Når vingen, enheden, er samlet, blev kroppen kørt ud af Flymuseets hangar. Og blev derpå hejst op med en kran. Og man kan jo med en vis ret sige, at når G-183 bliver hejst i vejret, ja, så er den jo airborne for sikkert sidste gang. Det er ikke et job, som man bare gør i en håndevending. Det er noget, der både tager tid, men det skal også gøres særdeles omhyggeligt. Både fordi, at begge enheder er tunge, men også fordi, at det handler jo blandt andet om ikke at kunne volde skader.
da personalet i Team Tornjet har brugt rigtig, rigtig meget tid på at restaurere flyet. Og det ville næsten være synd, hvis det skulle få nogle skrammer på samlingen. Team Tornjet blev oprettet i 1992 og kan således her i 2017 fejre 25 års jubilæum. Og der er i øjeblikket 37 frivillige tilknyttet Team Tornjet. Og man må bestemt til de frivillige medarbejderes ros sige, at de laver et formidabelt godt stykke arbejde. Når engang F-100 Super Saber D-183 er samlet, så vil man se, hvor fantastisk flot fly det er. Og personalet for Team Tornjet fortjener utrolig stor ros for det fantastiske restaureringsarbejde, de har udført. Her er man i gang med at sænke selve flykroppen ned over vingerne. Og som det kan ses, er det ikke bare noget, man gør. Fædre handler lige hen og kigge, og så justerer man ved hjælp af dundkræftene, således at man får presset krop og vingerenheden sammen.